Han har stadig ondt i maven. Nej, der kommer en mere. Nej, jeg forstår det ikke. Nu er der tre krybber. Der er ikke nogen baby. Fire! Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til endnu en video med Jerome Davis. Det er manden med de mange børn. Eller forbryderen med de mange børn. Eller vampyren med de mange børn. Det er simpelthen Jerome. Han er noget af en ballademager. Han går rundt og får børn med alle damerne, der bor i nabolaget. Og det skal da ikke bare være alle damerne. Fordi vi ved jo godt, at Jerome han får børn med hvem som helst, og han har fået ondt i hovedet. Men i og med, at han får børn med hvem som helst, så skal han da selvfølgelig også have børn med manden med len. Jeg har lavet nogle videoer for nylig med manden med len, hvor vi prøver alt muligt med manden med len. Så i dag så tænkte jeg, at Jerome Davis han skal simpelthen have lov til at have børn med manden med len. Og derfor så er manden med len flyttet ind her i det her nabolag. I øvrigt, hvis I ikke kan huske sidste episode, Sofia hun er gravid igen. Hun er ved at få en af Jeromes vampyrbabyer. Så det vil sige, at den næste er altså allerede på vej. Men Jerome, han kan jo sagtens invitere manden med len på besøg, eller han kan også tage over og besøge ham. Manden med len, han har nemlig fået et rigtig lækkert hus her i Forgotten Hollow. Klokken er 7 om morgenen, så jeg tænker lige, vi venter en times tid. Det er sådan nogenlunde der, hvor det er acceptabelt at invitere folk på besøg og tage på besøg hos folk. Hvad er det her? Kan vi drikke noget her og spise noget her? Lad os servere noget her. Åh nej, han kan ikke give rigtig mad. Det havde jeg glemt. Der er i hvert fald masser af mad nu. Hvis der er nogen, der vil have mad, så tager I bare. Ellers så står det her og bliver for gammelt. Det kan være, at Sofia hun skal invitere nogle venner, der kan komme og spise maden. Ja, hun kan invitere Jeromes første søn. En af de andre børn, der ser lidt mærkelig ud. Naja, det er vist også en af hans børn. Han har ret mange af de børn der. Hvis vi lige skal kigge på hans slægtstræ her. Jeg har lige talt, og han har faktisk lige præcis 80 børn. Er det ikke sindssygt? What, det er sindssygt. Så er vi snart på 100, så har vi snart gennemført en lidt nem 100 baby challenge. Det er da lidt sejt. Okay, nu får Sofia simpelthen selskab. Jerome, du skal over og besøge manden Malene. Og manden Malene, han bor simpelthen lige herover. Vi er naboer. Puh, er sikkert et vejr. Okay, vi har fået lov til at komme ind hos manden Malene, og han er her. Og der skal jo lidt forskellige snudekoder til, før man kan få lov til at have en manden Malene, der er sådan her. Først skal man fjerne den der egenskab, der gør, han er manden Malene. Og så skal man tilføje ham til familien, så han kan være en familie. Og så kan man gøre sådan, at han kan blive gravid. Det kan man gøre, hvis man går ind i full edit mode i Creator Sim. Og nu skal vi jo sådan set bare lære ham at kende. Så vi kan da lige starte med at give ham en flirtende præsentation, ikke? Og så kan vi lige lave en lock på ham. Det er jo sådan lidt det, vi altid starter med. Bum bum. Så er han simpelthen locket. Og så kan vi også gøre det her, som hedder lockende ansigt. Så er han meget flirtende. Bum, bum. Det bliver snart ikke bedre. Jeg tænker lige, at vi skal starte med at få lidt venskab i stand også. Men nu skal vi score ham. Jeg vender tilbage, når vi har scoret ham, når vi er lidt bedre venner med ham, hvis I forstår, hvad jeg mener. Hey! En af vores Sofia-simmer har fået en lille pige, der hedder Johanne. Okay, det går simpelthen så stærkt, men vi kan allerede have første kys med manden med len. Sådan. Sådan. Det er simpelthen så nemt. Altså, det der dameliv, det er så nemt, når man hedder Jerome Davis. Nu er manden Malene selvfølgelig ikke lige en dame, men vi kan prøve at få et barn i badet med ham. Vi kan også godt prøve at få et barn i sengen. Ja, lad os gøre det i stedet for. Det er mere traditionelt, ikke? Vi kan godt lide de traditionelle ting, og så er det så lidt lige meget. Det ikke er særligt traditionelt at få børn med manden Malene. Slet ikke, når det er manden Malene, der bliver gravid. Okay, han sover altså der heroppe. Sådan der, så får vi lige afsløret hans smukke nattøj. Det ser så godt ud. Giv den gas, Jerome. Du skal helst have i hvert fald et barn ud af ham. Hvis det er to, så er det en kæmpe bonus. Manden med len børn, det er det bedste. Okay, og som altid, så prøver jeg lige en ekstra gang. Vi kan faktisk gøre det her. Prøv at få børn med manden. Fordi det er jo sådan, at hvis ikke de bliver gravide, så skal vi have hen igen. Og det er jo ikke, fordi der er 100% chance for at blive gravid, vel? Sådan er det jo ikke. Sådan der. Prøv lige en ekstra gang, og nu bytter vi plads. Det kan være, det virker bedre. Det ved jeg ikke. Men når han er færdig her, så skal han altså videre, og så skal han have gjort nogle andre simmer gravid. Når det på et tidspunkt er jul, så kan det være, at vi også skal prøve at gøre julemanden gravid. Hvis du godt kunne tænke dig, at vi prøver at gøre julemanden gravid, så skriv en kommentar. Okay, det er simpelthen så godt. Jeg tænker, vi efterlader ham her. Okay, så Jerome, han har simpelthen taget hjem og besøge Yuki og Kim, som er en af Sofias simmerne. Det er hende, der lige har fået et barn. Den ligger der. Jeg troede lige, det var den, der lå på gulvet. Men okay, der er et barn her. Skal vi lige starte aldersovergang nu, hvor vi er her? Jeg ved ikke, hvorfor jeg altid siger start aldersovergang. Jeg tror, det er simpelthen det er et levn fra Sims 3 eller et eller andet. Og Lilja har fået en lille dreng, som hedder Bo, og Lilja er også 84 simmer. Så vi er allerede 82 børn.
Var hun fin? Var hun fin? Hun har ikke lige nogen seng, hun kan sove i. Det gør ikke så meget. Det kan godt finde ud af at passe på sig selv. Ej, hvor hun bare sød. Men kan vi ikke lige sætte hende lige et eller andet sted? Sæt Johanne ned der, udenfor. Fordi jeg tænker lige, vi skal prøve at få et barn mere med Yuki og Kim. Det er bare svært, når der står sådan en seng ved siden af, så må vi gøre det i badet. Sådan der, så står baby bare helt sindssygt, fordi der ligger en hund inde i vuggen, altså. Gør der ikke det? Jo, der ligger en hund inde i vuggen. Farvel, hund. Hvem er det der herude? Er der nogen, vi kan score? Helene Krav. Åh. Hende har vi vist allerede fået børn med. Vi har i hvert fald romantisk forhold med hende. Vent, Jerome har blivet ved med at stjæle ting automatisk, uden jeg beder ham om det. Der stod også lige før, han var flov, fordi han var blevet taget på første gangen i at stjæle noget. Nu har han stjålet hans computer, mand. Det var det eneste, hun havde lavet i det her hus, udover det her virkelig dårlige fjernsyn. Jerome, jeg bad dig ikke om at tage hendes computer. Sig undskyld, Jerome. Det tror jeg ikke, vi får ham til. Men til gengæld, så er der altså flyttet flere Sofia Simmer ind. Der står også en her, det er en mand. Han kan ikke få børn sådan lige automatisk. Så skal vi selv sætte ham til. Okay, men Jerome, du skal ind og besøge nogle andre. Det er så dejligt, når de har huset selv, fordi så behøver vi ikke tage dem med hjem. Og så er der ikke risiko for, at Sofia opdager det. Okay, der er flyttet nogle ind lidt forskellige steder. Der bor nogle teenager her. Okay, så er vi her, og det er hende, der har en hund, der ligner en panda. Okay, men hende skal vi hilse på her. Og hende den anden, der bor, hun er altså kun teenager, så hende kan vi ikke få børn med endnu. Jeg glemte, det skulle være en frø... Ej, vi skulle have lavet en flirtende præsentation. Nå, men så laver vi bare en lok i stedet for. Og så giver vi ham simpelthen det lukkende ansigt. Mhm, sådan. Og hun er altså lidt sød. Det er flot tøj under på, synes jeg. Sådan der. Vi må godt komme ind i hendes hus. Han er simpelthen meget energisk. Berusende tyveri. Wow, han kan simpelthen ikke blive gladere. Okay, lad os få skåret hende også. Man, han skulle til at stjæle noget af sig selv igen. Og så kom jeg til at vække hende samtidig. Og vi skulle lige til at have første kys. Kan vi stadig have første kys? Jerome, altså du skal fortælle mig, når du har tænkt dig at stjæle noget. Helt ærlig, mand. Sådan der. Hun vil stadig gerne kysse, selvom han lige prøver at stjæle hendes fjernsyn. Fair nok. Okay, men hvis du gerne vil kysse, så vil vi gerne prøve at få børn med dig. Prøv at få barn med Lopez. Elena har født. Det er 83 børn. Okay, det skal nok blive godt, det her. Og bagefter skal han vist også hjem og tage sig af sig selv. Okay, han skal lave noget mad. Og jeg kunne godt tænke mig, at det var noget vampyrmad. Men han kunne også lave fløtende honninghjerter. Nej, Jerome. Du skal have noget blod, eller ikke blod, plasma. Plasmafrugt. Et eller andet. Hvad ligger det inde i at lave mad? Plasmafrugtsalat. Det er helt sikkert det, vi skal have. Jeg var altså helt sikker på, at det der plasmafrugtsalat, det var sådan noget vampyrmad, men det er det åbenbart ikke. Det er rigtig mad, han kaster op. Jamen altså, så skal han åbenbart købe nogle blodposer. Det må vi jo gøre så. Det gør vi på computeren. Ej, der står stadig mad her, og det er ikke blevet fordærvet endnu. Hvorfor er det ikke det? Så køber vi lige en hel masse plasmaposer. Han har masser af penge. Så mange penge har han heller ikke. Det kan være, at vi lige kan sælge nogle af de ting, han har stjålet. Nej, nogle af de her ting må stamme fra hans gamle hus. Ja, det er de ting, han har fået med. Og det er lidt trist jo. Det er lidt trist. Jeg kunne godt lide hans gamle hus. Alle de her mindetallerkner, dem må han altså have stjålet. Det er ikke mig. Den kunne jeg ikke finde på. Kan vi sælge det hele? Jeg vil gerne sælge det hele, tak. Vi sælger det hele. Sådan der. Prøv lige at se, hvor mange penge han har nu. 36.000, mand. Så er der godt nok masser af råd til planteposer. Det hedder ikke planteposer, det hedder plasmaposer. Tag en af dem. Sådan der, Jerome. Du skal ikke gå og være tørstig. Det er så trist. Okay, kan jeg vide, hvornår vi får flere børn? Jamen, Hanne har simpelthen velsignet os med en lille dreng, der hedder Anders. Jamen, Jerome, han kunne simpelthen ikke have det værre over det. Det er det værste. Gør det lige rent, Jerome. Skulle vi måske invitere nogen forbi, som kunne give os nogle babyer? Fordi det kan vi godt, så længe vi bare går ned i kælderen med dem. Hvad med dig, Helene? Det er hende, der er rumvæsen. Ej, vi skal ikke... Ej, ikke klubben. Bare dig. Okay, Helene, hun kommer lige om lidt. Hun kommer der. Håber ikke, hun er allerede gravid. Okay, hej med dig. Kom indenfor. Jeps, vi skal ikke herned. Vi skal herned. Gå lige herned sammen. Jerome, han skynder sig i hvert fald lige at flyve herned som en flagermus, fordi så er han sikker på, at han ikke kommer til at flytte med hende op ovenpå. Men kan vi så lige sige til hende, hun skal komme med? Sofia, behandle lige vores gæst oveni, ikke? Hun er for langt væk. Sådan her. Vi vil gerne snakke sammen hernede, og så vil vi gerne prøve at få barn med Helene. Og Sofia, hun op der ikke en hylende fis. Der er simpelthen ikke nogen, der kan modstå Jerome. Han er en damemagnet. Nej, han er trist. Så skal han bare sørge for at være glad. Fordi hvis den triste følelse lige pludselig er dominerende, så gider han ikke få børn med nogen. Og det er så trist, når det sker. Jeg hader det.
Sikke en lykkelig lille familie vi har, hvor vampyrmor sidder og leger med vampyrsøn, og vampyrfar han er ude og skue andre damer. Fordi Jerome han er nemlig taget hjem for at besøge en ny dame i nabolaget, og hun er altså ung voksen, og ja, jeg skal indrømme, det er den fjerde person Jerome han besøger, fordi jeg fandt ud af, at alle de andre var teenager. Det er jo ikke så godt, vel? Det er fordi i havfruernes kald, der vil vi rigtig gerne have teenager, fordi Keanu skal have mange kærester, men lige her, der duer det ikke så godt. Yes! Jodie har fået en baby. Hun har fået tvillinger. Det er Sofia og Carl. Okay, hvor mange børn er det så? Så må det jo være 85. Okay, Jerome, jeg tror lige, du skal skynde dig indenfor. Bare et eller andet. Løb han lige gennem huset for at komme herude for at banke på døren. Så hvis man er meget travlt med at komme indenfor, så kan man altså bare løbe indenfor, hvis det er det, man har lyst til. Girl, kom lige med indenfor, mand. Men hende skal vi selvfølgelig også prøve at få et par børn med. Det kunne da være lækkert, hvis det var mere end en. Første kys allerede, vi har lige mødt hende for 2 minutter siden. Ej, men altså, han bliver bedre og bedre til det. Han er simpelthen sådan en skorkal. Jeg er lidt træt af det der vampyrhaløj, så jeg tænker lidt på et tidspunkt, at han måske ikke skal være vampyr. Og så vi bare kan have ham normal. Han kan måske flytte fra Sofia, flytte tilbage til ghettoen eller et eller andet. Så kan vi starte på ny, så kan han måske blive magiker eller plantesimmer eller rejse til rummet. Jeg ved ikke. Der er så meget, han kunne gøre. Vi kan prøve at få et barn i bad. Vi kan også prøve at få et barn. Ja, vi gør det i bad den her gang. Husk, at I super gerne må skrive, hvis I har idéer til, hvad der skal ske med Jerome Davis. Nu er vi ligesom i gang med at prøve at få ham til at få børn med manden Malene, og vi håber selvfølgelig, at det lader sig gøre. Men efter det, så skal der også ske andre nye spændende ting. Vi har igennem den her serie har vi gjort stort set hele nabolaget til vampyrer, og vi har fået vampyrbørn. Vi har fået næsten 100 børn i alt. Jamen altså, der er godt nok sket meget i den her korte serie. Hej, god tur. Sikke et vejr udenfor. Sofia har simpelthen også fået en lille dreng, der hedder Jakob. Altså, kan I ikke lige snakke lidt sammen om, hvad for nogle navne I har tænkt jer vel til jeres børn, altså? Jo ikke kommet i modergruppen, så hedder alle børnene bare Jakob. Okay, Jerome? Det kan godt være, han skal hjem og slappe af for i dag. Måske. Og Sofia, hun er altså heller ikke langt fra at få en baby. Hun er i andet trimester. Hun kommer i tredje trimester om 6 timer. Så skal vi have endnu en vampyrbaby i husholdningen. Ej, hvor er det sjovt. Lige før så ville jeg ringe til Anna og invitere hende forbi, men så sov hun, og nu har hun lige ringet og sagt, at hun har fået tvillinger. Det er Birgit og Jonas. Så jeg vidste faktisk ikke, at hun var gravid i forvejen, men det var hun åbenbart. Men Jerome, han er nu meget trist, fordi han er stadig ikke kommet så over, at der er en, der er død. Så han skal i seng, så skal han græde problemerne væk, så kan han invitere nogle flere damer på besøg. Det kunne være, at vi skulle have Anna forbi igen. Hun har måske ikke nok i 2 børn. Jamen, for det ikke skal være løgn, så er der en, der er død igen. Sommer Holiday er blevet væk. Eller hun er ikke blevet væk, hun er gået bort. Det er det samme. Nu er den nulstillet. Nej, han bliver aldrig glad igen. Vi er nødt til at sætte nogle glade malerier op. Sofia, kan du ikke male nogle glade malerier? Den er helt gal med Jerome. Hvad er det her? Ja, vi sælger den til en samler. Du er inspireret. Kan du ikke lave et inspirerende maleri så? Det kan hun ikke. Jerome for pokker, altså bliv nu glad. Der er så mange dejlige ting i livet. Du kan ikke ligge der og græde over døde ekskærester. Du har så mange af dem alligevel. Du kan bare tage nogle af de andre. Du kan også bare få nogle nye. Det er så nemt som ingenting. Jerome, kan du så ikke i det mindste være glad for, at du har fået en datter, der hedder Ulla? Fordi det havde du slet ikke i forvejen. Tag dig nu sammen, Jerome. Vent, hvad er det her? Det er en julemand med rødt skæg, der ringer for at sige, jeg ringer for at fortælle dig, at din tip-tip-olle-grandfætters forhenværende svigerinde småfar er gået bort, og en eller anden grund har han efterladt en betragtelig arv til dig. Vil du tage imod dem? Penge, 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 hit med dem. Det lyder altså lidt suspekt. Er der nogle betingelser? Skal vi ikke prøve at spørge det? Snedigt. Altså, der var nogle betingelser, men en af de betingelser var, at der ikke ville være nogen betingelser, hvis du spurgte, om der var betingelser. Så der er ikke nogen betingelser, eller hvordan var det nu? Men fik vi penge? Jeg så slet ikke, hvor meget vi fik. What? Det var mærkeligt, det der. Det har jeg aldrig prøvet før. Jeg ved, om det er noget, der kommer med den nye pakke. Og Vanessa har født en pige, der hedder Gudrun. Okay, nu er han lejesyg, fordi han lige nåede at spille der, så nu kan vi da godt lige lave juhu i kisten, eller prøve at få barn i kisten. Prøv at få barn? Nej, bare prøv at få barn. Jeg tror ikke, vi skal gøre det i kisten, for hun er ikke vampyr. Eller er hun? Nej, det tror jeg ikke, hun er. Wow, Jerome, har du malet det? What? Det er han god til. Nej, nu er han trist igen. Jerome! Sådan der, nu er han selvsikker. Sofia, vi skal lige ned i kælderen. Det var ikke Sofia. Jo, hun er også Sofia. Ej, nu er han trist igen, men til gengæld vil Sofia gerne overnatte ham. Det kan vi jo ikke bruge til noget. Græd problemerne væk, Jerome. Yay, Maren har fået et barn, der hedder William. Sofia, skal du ikke også snart føde? Hun kan føde den når som helst. Hvor fedt, mand. Så har vi 3 børn i familien.
Og Damon har snart fødselsdag. What? Seriøst? Så må vi jo næsten hellere sætte Sofia til at bage en lille fødselsdagskage til ham. De kan ikke lide kage, men de skal da have en fødselsdagskage. Nu hvor Jerome alligevel er så trist, så kan vi jo lige så godt udnytte tiden til lige at holde fødselsdag for hans børn. Og skifte blæen på Damon. Nej! Sofia, vi har en røgalarm. Sofia, du er gravid. Løb derover som vampyr og steg Jerome herude som vampyr. Det kan han ikke. Den anden, Sofia, du skal gå nu. Du skal gå nu, Sofia. Jeg tror, brandmændene kommer nu. Kom nu, brandmænd. Ej, se, hun løber udenfor med sit barn, og nu kommer brandmændene. Så er der en brandmand. Kom nu. Sluk den brand. Sluk den brand. Eller branddame. Hvorfor hedder det brandmand? Det kan lige så godt være en branddame. Der er to mega seje branddamer her. Nu tror jeg, at vi slukker for den der. Så er der ikke brand. Sådan, mand. Tusind tak for det, mega seje branddamer. Men Sofia, du var ved at lave kage. Så må vi jo sætte Jerome til at lave kage. Sofia har fået vejer. Så må hun lige gå op og få en baby. Vi nåede ikke engang at holde fødselsdag for de andre. Men det skal vi altså stadig gøre. For Sofia, går lige derop. Jerome, kom og kig. Sofia skal have et barn. Sådan. Jeg ved, hvad det næste barn skal hedde. Det er en dreng. Så må vi jo hellere kalde ham for Stefan. Fordi så den anden hedder jo Damon, og så er der Stefan, og så er der Elena. Så kan den næste hedde Caroline eller et eller andet. Sådan, ny baby. Vi gider ikke se på den dødulige lille klump, så jeg tænker, vi lige laver aldersovergang med det samme. Han blev ældre, og han er nysgerrig. Ja, og så får vi simpelthen bare alle de her gaver med posten igen. Jamen, det er så sjovt, når det sker. Alright, det er ham her. Han ser så fin ud. Jerome, du er ved at lave kage. Kagen er lavet. Okay, så sætter vi lige fødselsdagslys i. Så er det vigtigt, at der ikke er nogen, der spiser den, før vi har sat fødselsdagslys i. Så er der simpelthen fødselsdagslys i fødselsdagskagen. Vi vil gerne hjælpe Damon med at pusse lyset. Gør Simon ældre. Nej, Sofia skal ikke gøres ældre. Er hun der stadig? Sofia, hvornår går du? Uhu. Sådan der. Nu bliver han ældre. Så bliver han en stor dreng. Uhu. Damon blev ældre. Okay. Så er han... han er social. Ja. Og han har meget temperament, måske. Ja. Ej, nu får vi alle de her gaver igen. Det er da fantastisk. Ej, hvor er han sød. Håret passer meget godt. Kan vi sætte flere lys i kagen? Tilføj fødselsdagslys. Så gør vi også lige den anden baby større, ikke? Hjælp med at pusse lysene ud, Elena. Jeg forstår ikke. Jerome har åbenbart fanget sit livs store kærlighed i at flirte med en anden, og jeg ved ikke. Altså, hvis hans livs store kærlighed er Sofia, så kan Sofia kun have flirtet med Sofia. Hvor er den anden Sofia? Jeg tror, hun er taget hjem. Nej, vent, hun står bare her og glor. Hvorfor, Sofia? Altså, det må betyde, at den ene Sofia har flirtet med den anden Sofia. Der er ikke andet, der kunne have sket her. Nå, hun har også fødselsdag nu. Hvordan kommer du til at se ud? Hun blev ældre. Hun er kreativ. Og hun er god, tror jeg. Ej, sådan. Åh, alle de fødselsdagsgaver der. Sådan. Okay, så har vi to børn. Og en tumling. Okay, Sofia, du tager da bare de børn der. Vi skal lige gå ned og gøre Sofia klar til endnu et barn, fordi ellers så... Ja, så kommer der ikke flere børn. Vi skal jo have en hel husholdning fyldt af vampyrer. Men Jerome, du skal lige sende den anden Sofia hjem først. Jeg synes, det begynder at blive lidt upassende, hun er her. Nå nej, vent. Jeg har jo ikke engang gør Sofia gravid alligevel. Hey. Jerome, du er den mest besværlige scorekonge nogensinde lige nu. Du vil slet ikke have børn. Okay, jeg håber på at kunne få ham til at føle et eller andet, så nu tænker jeg, at vi drikker af Sofia. Men det gjorde vi så ikke, for hun gik. Jerome, altså nu er du altså også bare virkelig... Sæt nu foden ned, ikke? Sæt dig nu i respekt. Det kunne han åbenbart ikke finde ud af. Okay, men nu gider jeg altså ikke finde mig i det der mere, Jerome. Så nu går vi ind her, og så finder vi nogle flirte-eliksier. Så tager vi en masse af dem. Og nogle lykke-eliksier. Sådan der. Nu burde der være nok til, at der kunne ske et eller andet. Så skal vi ned til kisten. Okay, Jerome, hvis du lige drikker sådan en lykke-eliksier her, kan vi så ikke lige aftale, at det er nok? Så burde han gerne få plus 100 i glade. Plus 100. Glad plus 100. What? What? Det forstår jeg overhovedet ikke. Det burde simpelthen overskygge den her meget triste følelse. Så tager vi også en meget flirtende. Der er simpelthen intet, der hjælper på Jerome. Han er 100 flirtende, 100 glad. Altså, jeg forstår det ikke. Jeg tror simpelthen, at vores børnemaskine, den er simpelthen i stykker. Den bliver ved med at være trist.
men kun i 17 timer endnu. Så bliver vi simpelthen ved med at grave problemerne væk i kisterne. Okay, sådan der. Nu er han i hvert fald ikke trist mere, og hvis der er nogen, der dør lige nu, ikke, så tildager jeg simpelthen til, at jeg er helt vandret. Men i det mindste kan han få barn med Sofia nu. Jeg er ligeglad, hvem han er, ham der banker på. Vi har ikke tid lige nu. Vi skal ned og have børn. Jerome, han kan simpelthen ikke lade være mere. Sofia er allerede klar. Sådan. Godt, Sofia. Vi skal simpelthen blive ved med at udvide den her vampyrfamilie. Sådan der. Nu er han både glad og selvsikker og alt muligt. Vi prøver lige igen. Men hvem ringer? Nej, du skal ikke komme på besøg. Vi skal til at få børn. Åh, hun er syg. Jeg sværger, hun har lige spist medicin 2 gange. Hvad er det, hun fejler? Hun er tilstoppet. Sofia har en fest i sit hoved, og det er en meget kaotisk fest, hvor der bliver smadret vaser og vinduer. Hold da op, mand. Ring efter politiet. Men hvorfor er Sofia pludselig blevet så slank? Bliver hun slankere, hver gang hun har været gravid? Hvad sker der? Sådan der plejer hun da ikke at se ud. Gør hun? Det er mærkeligt. Ja, tag noget at spise, mand. Det kan godt være, det er bare sådan en vampyrting, når de har været vampyrer længe nok og ikke har fået nok mad. Så bliver de bare helt vildt tynde, fordi man ikke tager på af plasma. Altså, Jerome, han ligner ikke en, der mangler noget. Okay, jeg er altså lige taget på besøg hos manden med lægen, fordi jeg vil gerne indenfor. Kan vi lige... Hvad? Jeg vil gerne ind. Vi kan bare gå ind. Okay, han er højgravid. Jeg skulle lige være sikker, ikke? Hej, min dreje. Hvordan går det? Skal vi ikke blive hos ham, indtil han føder? Kunne det ikke være fedt? Spørg, hvornår fødslen er sat til. Han har ikke lige nogen vugge her dog, så han skal nok på hospitalet. Nej, Jerome! Har du lige taget hans sofa? Helt ærligt. Der var så pænt, og så stjæler han bare hans sofa. Jerome, du skal ikke stjæle mere. Hvis du stjæler håndvasken, så tildager jeg simpelthen. Nej. Okay, han skulle bare vaske hænder. Okay, godt, godt, Jerome. Det skal man altså også huske. Det er vigtigt. Sorry, undskyld, jeg skældte dig ud. Men lever lige sofaen tilbage, mand. Ej, Ivy, hun har simpelthen fået en lille dreng, der hedder Morten. Jerome, hvad er det nu, du har stjålet? Jeg kan ikke se, hvad det er, men der står der i husholdningsinventarliste, som vi ikke kan se lige nu. Jerome, lad nu være med at gå og stjæle ting. Hvis du stjæler fjernsynet, stop. Okay, jeg skulle bare se fjernsynet. Kan du ikke i det mindste stjæle nogle seje ting, som for eksempel det der fugleskelet? Det vil han ikke. Han har lige stjålet en genstand. Okay, mand Melene, skal du ikke snart ploppe baby ud? Vi kan ikke vente for evigt. Så har Jerome stjålet en buket blomster. Vent, mand Melene er gået. Vil det sige, at han snart kommer tilbage med en baby? Manden Melene, kom tilbage med en baby. Åh, Jerome, du skal være farlig om lidt. Han, jeg ved ikke hvorfor, men han er begyndt hele tiden at opdatere sin status på de sociale medier, uden jeg beder ham om det. Hvorfor gør han det? Manne, Melene, vi venter på dig derhjemme i din lyserød sofa. Den ene af dem i hvert fald. Den anden, den har vi hugget og taget med hjem. Okay, vi er stadig i manden Melenes hus, og i mellemtiden er det begyndt at sne, og det er Jerome glad for. Men manden Melene, han kommer altså ikke hjem igen. Jerome, hold nu op med at stjæle hele tiden. Så stjæler han den, der er ved siden af den seje ting. Okay, vi venter til kl. 6 i aften, og hvis manden Melene ikke er kommet hjem der, så tager vi hjem. Og så kommer vi tilbage. Og så tænker jeg, at måske han er her. Det er høstfest i morgen. Jerome, hvad er det nu, du har stjålet? Du har jo ikke brug for alle de ting. Hey, der kommer manden Melene. Nej, han er stadig tyk. Sig mig engang, tog du ikke afsted for at føde, eller hvad? Nej, nu er jeg fornærmet. Jeg har ventet så længe. Og så kommer du hjem, og så er der bare ikke sket noget. Hov? Han stod lige her og holdt sig på maven, og så sagde han, og så lige pludselig, så stod der bare sådan en krybbe, uden en baby. Hvor er babyen? Manden Malene, hvor gjorde du babyen? Du er stadig tyk. Nu er der også en her. Er den anden stadig udenfor? Der er 2! Du kan ikke blive ved med at gå og spytte krybber ud alle vejen. Hvor er babyen? Hvad? Skal du ikke lægge babyen ned i dem? Han har stadig ondt i maven. Nej, der kommer en mere! Nej, jeg forstår det ikke. Nu er der 3 krybber. Der er ikke nogen baby. 4! Nej, jeg tror, der er noget galt. Der sker noget. Han bliver ved med at tro, at han kan spytte babyerne ud, men der kommer ikke nogen babyer. Hvorfor er der 4 krybber og ikke nogen babyer? Jeg forstår det ikke. Er det fordi, han er generet, så han kan ikke ploppe dem ud, mens vi er her? Er det det, der er galt? Hvorfor har han taget det der fjollede tøj på? 5! Hvornår kommer babyerne? Hvis han laver 5 babyer, så får jeg simpelthen et føl på tværs. Nu står han også og har ondt her. Kan du ikke snart bare lægge babyerne ud, altså? Jo flere der er, jo sværere bliver de presset ud. Nu er der en mere. Jeg tror ikke, han har tænkt sig at få den baby, mens jeg har, men samtidig har jeg ikke lyst til at tage væk herfra. Han har gjort klar til 6 babyer. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Der er ikke nogen babyer. Der er 6 babysenge. Jeg forstår det ikke. 7! Jeg tror, vi er nødt til at tage hjem. Jerome, tag hjem nu.
Ej, hvis han sætter en mere, så ved vi, det ikke kan passe, for der kan kun være 8 i en husholdning. Der kom en mere. Yuki har født. Hun har fået tvillinger. Nej, Julia har det godt. Fantastisk. Okay, vi er nødt til at tage hjem, Jerome. Han skal være i fred. Han kan ikke plåbe babyen ud, hvis vi er her. Okay, men der er i hvert fald babyseng nok. Der er 9 af dem nu. 10. Okay, så er vi hjemme. Telefonen ringer, og nu siger han, at han er født. Vi er lige kommet hjem. Han har kun fået én pige, og hun hedder Signe. Jeg troede lige, han havde fået 7 babyer, mand. Jo, jeg ville gerne have haft, at han havde fået 7 babyer. Men vent, manden Malene har fået en pige. Manden Malene har fået en pige? Vi skal lige have alle fødselsdagsgaverne fra postkassen. Og alt det babylegetøj, vi render rundt med. Nu skal jeg altså lige over og besøge ham igen, Jerome. Jerome, dit baby er herovre. Eller den ene baby. Okay, så er vi her igen, og alle babysengene er her stadig. What? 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 Der er 10 babysenge. Hvor er babyen? Hvor er manden Malene? Babyen ligger der. Jeg har fundet babyen. Jeg har lokaliseret baby nummer 1. Signe Malene. Signe Malene. Vi skal lige lave aldersovergang på hende. Jerome, der er ikke plads til dig der. Hvordan har du overhovedet tænkt dig at komme over til Signe Malene? Signe Malene. Så hun bare rødhåret og har briller. Signe Malene, det er min yndlingsbaby, det her. Hende skal vi holde øje med for evigt. Ej, hvor hun sød. Det er Signe Malene. Okay, jeg skal altså lige ind og lave en simmer på hende, for lige at se, hvordan hun kommer til at se ud, når hun er ung voksen. Åh, man kan bare så tydeligt se, at det er manden Malenes datter. De har bare et eller andet særligt blik. Men hun er en blanding af Jerome og manden Malene. Men vi vil gerne lige have hende som tømling igen, og så skal vi lige fjerne de briller der. Vi skal kunne se hendes seje øjne. Ja. Det er tydeligvis manden Malenes barn, det der. Men jeg forstår ikke, hvorfor hun er rødhåret. Der er ikke nogen af hendes forældre, der er rødhåret. Eller det, ja, det ved jeg ikke. Manden Malene har selvfølgelig ikke noget hår. Jeg synes, vi skal gøre hende sorthåret. Hun skal ligne Jerome, ikke? Okay, så er vi her igen med Signe Malene. Hun er da godt nok den sødeste baby, vi har. Men Jerome, du skal hjem igen. Okay, jeg har lige talt hans børn nu, og nu har han 97 børn. Vi er så tæt på 100 børn. Men det var lige, da jeg kiggede den her liste igennem og lige kiggede på, hvad for nogle børn vi havde, så faldt jeg lige over det her barn med en papirspose på hovedet, og det var en del af den nye pakke. Men så tjekkede jeg lige navnet, og det barnet hedder Anders Hemmingsen. Det er jo fuldstændig tilfældige navne, så det er lidt sjovt, den hedder Anders Hemmingsen, og den har en papirpose over hovedet. Jeg ved ikke, hvorfor det er sjovt, men det synes jeg var lidt sjovt. Vi har 97 børn, det bliver mega fedt. Hvis du glæder dig sindssygt meget til at se, hvad barn nummer 100 bliver, så må du super gerne skrive en kommentar. Du må da også mega gerne smide videoen et like. Husk at anbefale serien til alle dine venner, hvis du synes, det er mega cool det her. Og så håber jeg ellers bare, at vi ses i min næste video. Hej hej!